something could be going on. Hej. I dag der har vi fået skønneste Louise med, også kendt som Louie Living. Og vi har tænkt os at lave en Q&A. Og sidst læser op. Så skal vi have en lyd herovre fra. Fifth med piss. Xbox er 2016. Yes. Yeah. Sidst med piss, du læser bare op. At X by Isa spørger, hvem er jeg klogest? Det er jeg. Jeg er uenig. Det er mig. Og Thomas Blackman. Han er også under sengen. Hej Thomas! See him! 1R2O3S4A5 spørger, hvem hvad er jeres yndlingstøjmærke? Zara. Ja, Zara eller Envy. Jeg ved det, jeg kan ikke vælge bare et. Nej. Føtex har også meget okay. Ja, Føtex. Bilka. De to har også nogle gange noget lækkert noget. Jasmin Pien spørger, eller I skal fortælle tre af de mærkeligste ting, der er sket for jer. Mærkeligste ting? Mm. Altså, det er jo altid lidt weird, når vi er sammen. Ja. Det er faktisk rigtigt. Så. Det må nok være den. Mathilde Mus 10, beskriv hinandens stemmer. Ej, det ved jeg sgu ikke. Helena har meget sådan en glad stemme altid. Ja. Yeah. Det er fandme sjældent, jeg hører, at du sådan har sådan en deprimerende stemme. Du er bare sådan, hey, hele tiden. Det er rigtig tørt. Og jeg ved sgu ikke, hvad der er, Signe. Det er bare min er bare en stemme. Det er Signe. Det er bare Signe. Signe er bare en Signe stemme. Yeah. Louise's den er. Det er Louise. Ja. Yeah. Ej, Helena er bare glad. Man kan ikke beskrive sådan nogle stemmer der. Næh. Jeg synes også, I har nogle dejlige, glade stemmer. Ej, nu godt, Helena. Ej, underscore Vinter spørger det mest mainstream, I gerne vil have afskaffet. Ralph Lauren Caps. Caps? Ralph Lauren Caps. Ralph Lauren Kappe. Ralph Lauren Kappe. Jeg synes, jeg kan godt lide deres skjorter og sådan noget. De er også flotte. Men jeg vil hellere have sådan en McDonald's-kasket, end jeg vil have en Ralph Lauren. Ja, 100. Okay. Hvad vil I have fjernet? Jeg synes også, det er Ralph Lauren. Ja, den er jeg med på. Altså, jeg synes, de er everywhere. Copenhagen! Julie, underscore, Darm, underscore, Munster. Mm. Spørg, nævn hinandens bedsteforældre. Okay. Ej, det aner jeg ikke. Det aner jeg ikke. Jeg ved Helenas. Ja, jeg ved nu kommer den. Du har en Kai, Olaf, morfar. Og en Uline, mormor, og så har du en farmor, der hedder Hanne. Og så har du en farfar, der hedder, han er i hvert fald fra Frankrig, og hedder... Han hedder Frankrig? Nej, han er ikke fransk. Det er Italien. Han er bare dansker. I'm sorry. Altså, min rigtige farfar døde, han hed Knud. Ja, men min sådan farfar, det kalder man bare min farfar, ikke? Ja. Det er Bent. Det er kraftet med Bent. Det er Bent. Jeg kender sgu ikke lige nogen af navnene der. Ja, kom. Farmor Nina. Farfar Sten. Eller det er ikke rigtig farfar, men det I kalder farmor Sten. Og så er der mor Susanne. Mor? Mormor Susanne. Og morfar han hedder... nu skal jeg lige huske det, Jens Peter. Yeah, man. Ej, så. Og de er her cool. De er så cool. Hvad hedder dine? Skal vi køre mine bedsteforældre? Ja, yes, kom. Ja, men jeg har en farmor, som hedder Jette. Og så min farfar han er død, han hedder Ib. Og min nye farfar han hedder Søren. Og min morfar hedder Peter. Og min mormor hedder Britt, men hun er også borte med blæsten. Nej, det lød lidt deprimerende. Og så er det sgu Karen, vi har der, som en rigtig sød stand-in. Så det er rigtig sød stand-in. Det er jeg glad for. Det er også. Så tager vi sådan en runde, og vi svarer på versus-spørgsmål, og vi kører. Action! Vandmelon versus jordbær. Jordbær! Skildpadde versus frø. Skildpadde! Vinter versus sommer. Sommer! Æble versus pære. Pære! Kold versus varm. Varm! Pizza versus dejlig varm sweater om vinteren i Sverige. Okay. Den var god og meget nem. Pizza. Jeg siger dejlig varm sweater. Om vinteren i Sverige? Ja, den er jeg sgu også med på. Er der rigtigt? Men tænker du bare komme med pizza? Ja. Ja. Og så har vi det hele. Det skulle du just eat lige til Sverige. Ja, fuldstændig. Bum. Versus runden er slut.
Nana, din gud, spørger, hvad er jeres planer efter 9. klasse? Efter... Åh... Og jeg havde... Do not tell me that, bitch! Do not... okay. Og jeg havde sådan noget... Lina, vi er gået ud af 9. klasse. Du skal engang med dit andet år, jo. Jeg er gået med andet år på højere handelseksamen hernede i Køge. Ja. Og I skal jo også videre fra 10. klasse af ud til... Gymnasiet. Gymnasiet. Aya Morgen spørger, da I først mødte hinanden, hvad var det så det første, I tænkte? I har bare altid været Signe Helena. Ja. Yeah. Men vi har startet rigtig sammen i starten, men jeg vidste godt sådan, hvem vi var. Og Signe og Helena, altså sis her bag kameraet, kunne jeg ikke kende forskel sådan overhovedet. Ej, hvad så det var ikke så godt. Men så hjalp det på, så var den ene, der fik bøjet, og den anden, der ikke fik, og så sådan noget, så kørte det. Ja. Yeah. Hvad tænkte I om mig? Det var straks værre, hva'? Ja, det var det sgu, Louise. Ja, det første, jeg tænkte, da jeg så dig, det var... Og så var lugt. Ja, lugt det lugt. Jeg kunne lugte dig ind i klassen, når jeg sidder og havde team. Altså, så var det bare slet koncentreret. Virkelig. Vi gik ikke i klasse sammen, jeg gik i den anden ende med skolen. Ja, så det var rigtig slemt. Andrea Cheese Piece spørger... Hun er så sød. Hvad vil I kalde jeres børn, hvis I vil have børn i fremtiden? Laura. Nej, ved du sådan noget? Lige Laura ved jeg, fordi jeg synes, Laura det er det mest cute navn ever. Jeg skal have 44 børn. Ja, kom nu. Og jeg tror, de skal alle sammen hedde Nina. Og de skal opkaldes efter farmor Nina. Og drengene. Og drengene. Alle 44 børn. Ja. Ja. Hvad er det dig? Jeg vil gerne have to piger, som skal hedde Signe og Helene. Og en dreng, der skal hedde Helene. Det er godt, ja. Du var da glad for det. Jeg er beæret, Ja, det er godt. Jeg er meget beæret. Okay, hun spørger også, hvad har I lavet i ferien indtil videre? Toskana i en uge. Menorca i en uge. Jeg skulle på Vallø camping i 2 dage. Ej, det var det hyggeligt, ikke? Det er meget hyggeligt. Mm. Med Famse. Det er det vigtigste. Med Famse. Med farmor Jette. Mm. Frida underscore 1121. Hvilken is vil I helst være? Skildret is. Sådan en nokker der, fordi jeg er med nødder. Jeg skal altså også have en skildpaddeis. Det er det bedste, der er ikke noget stort. Nej. Og hun spørger også, hvad er jeres yndlingsvideo, I har lagt op? Ja, så skal det være City Girls. Ja, det må være City Girls. Hej. Hej. Julie underscore Kasoe spørger største Candy's crush. Så gør hun. Everybody's saying that. Ariana Grande. Ja. Jeg har ikke et. Justin Bieber. Dengang man bare var så. Yeah. Og især jer, piger. Bieber-bloggen. Det var sådan set alt for den her video, så hvis I kunne lide den, så giv den et like. Det minder mig bare om den video, du slørte der. Nå ja, der lavede sådan skal en video. Skal I like? Like! Og subscribe! Subscribe! Og kan jeg tjekke Louis Lørdag, sæson 2, afsnit 2, 1. Afsnit 1 ud. Ja. Med Signe og Helena. Ja, tjek den ud. Men ja, det var alt, vi havde for i dag, og vi vil sige tak, Louise, fordi du gad være med i vores jamen, video. Jamen, det er sgu mange takker. Hvis ikke I subscriber på Louise, så gå ind og gør det. Hvilket I nok gør. Hvem gør ikke? Og så husk at stemme på Louise til guldtuben. Ja, stem. Du er så glad. Stem for helvede. Så stem for helvede. Så stem dog for helvede. Like. Like. Hej. Hej. Vi ses. Vi ses.